vi så. Hallo! Velkommen til Godsens Verden, og jeg vil lægge nogle videoer ud på YouTube. Og og så vil jeg lave nogle videoer med BMX, løbehjul og rulleskøjter og skateboard. Og hvis I giver sådan en her, så vil jeg blive meget glad. Og hvis I laver nogle kommentarer, og hvis det er nogle rigtig gode kommentarer, så vil jeg gerne svare på dem. Men hvis det er rigtig dårlige og dumme kommentarer, så svarer jeg ikke på dem. Så vi ses.